Har du den bagerste, eller hvad? Nej, vi tager den forreste. Det er åbent, det der er en ramme på. Ole, har du indsigt på bagerste? Er Mads klar? Ja, jeg er klar. Giv den gas! LMG! For helvede! Den lader. Har det. Ja. Genlader. Har det. Fuck, det var top. Hold inde! Hold inde! Hold inde! De er nedkæmpet. Og de har trukket sig. Det gør vi også nu. Trækker vi os. Yep. Trækker vi en røg? Nej, vi gør det. Sikker? Den er fandme nedkæmpet. Hvad siger I? Trækker vi en røg og kører? Nej, ikke når der er folk. Det er der ikke lige om lidt. Fuck, så skal du være klar på, eller vi skal hen og filme og alt muligt. Gør klar til med det der detonatorpis, det er i hvert fald. Den er nede på den side. Og de omkører. De omgår. Ja, de gør. De holder bare og melder, hvad vi gør nu, de rødhuller. Jamen, skal vi så ikke smutte? Skal vi danse lidt heroppe, eller hvad for dem? Jeg holder et køretøj nede ved byen. Jamen, det er en god idé. Og snor den stadigvæk. Så giv den et... giv den et... Hvad siger du? Ja, det er i orden. Giv den. Gentag. Modtag tårnet. Skal det have et kogeslag?